I denne her video skal vi se på sted- og hastighedsfunktioner. Jeg har tegnet nogle forskellige grafer op for nogle forskellige sted- og hastighedsfunktioner, som vi kan se her. Den første her, der har vi altså en TS-graf, som en ret linje, og det svarer altså til, at hastigheden er konstant. Og vi kan skrive stedfunktionen op som S af T er lig med V gange T, og hældningen svarer til hastigheden. Og i det her tilfælde starter vi altså med et udgangspunkt i 0, altså S er lig 0. Hvis vi ikke starter, hvor S er lig 0, men derimod S er lig med S0, så må vi rykke grafen lidt op, og så kommer vores stedfunktion til at hedde S af T er lig med V gange T plus S0. Og det er jo, det svarer jo også til det, vi kender for en lineær funktion, AX plus B, og vi kan se, at skæringen det er S0, og hældningen på grafen er vores v, som jo er konstant. Kigger vi derimod på en hastighedsfunktion, jamen så kan vi se her, der har vi jo en tv-graf med en ret linje. Det betyder altså, at hastigheden er konstant, og det vil også sige, at accelerationen er lig med 0. Så vi kan altså skrive vores hastighedsfunktion som v af t er lig med k. Hvis vi vil finde arealet, eller hvis vi finder arealet under den her røde graf, jamen så finder vi stedet, altså hvor langt man er kommet. Og det kan man jo regne ud som højde gang længde. Og højden det er jo v, og længden er t. Så derfor er vores sted, altså stedfunktionen, kunne vi skrive som v gange t. Det svarer jo også lige nøjagtigt som det, vi har herovre. Hvis vores hastighed ikke er konstant, men derimod at accelerationen er konstant, så får vi en ret linje i et TV, for en TV-graf. Der vil hældningen svare til accelerationen, som jo er konstant. Igen så kan vi finde ud af, hvor langt man er kommet, altså stedet, ved at finde arealet under den her graf. Og det vil altså sige, at vores S af T er lig med en halv, og højden, det er jo v af t, og så gang grundlinjen, der er t. Men da v af t er lig med a gange t, så kan vi skrive det her som en halv gange a gange t, eller en halv gange a gange t i anden. Hvis vi ikke starter med udgangspunktet s lig 0, jamen derimod s lig med s0, så skulle vi altså lige have en s0 bagpå her. Vi kunne også komme frem til den her stedfunktion ved at integrere den her funktion, for vi ved jo, at arealet, vi kan finde arealet under sådan en kurve ved hjælp af integralet. Så vi kunne skrive, at s af t er lig med integralet af a gange t, som jo er vores v af t, og dt. Og integrerer vi det, jamen a er en konstant, så det kommer bare til at stå a. Integralet af t dt, det er en halv t i anden. Så igen får vi altså den samme funktion som før. Vi kunne skrive eventuelt en konstant på, som vi ved for integralregning, og det vil svare til vores s0. Herop der har vi igen en tv-graf, altså en hastighedsfunktion, som vi nu kan skrive som a gange t plus v0. Igen har vi, at hældningen her svarer til vores acceleration, som er konstant. Nu starter vi bare med en hastighed, der ikke er 0. Det gjorde vi jo hernede. Igen kan vi finde en stedfunktion, altså finde ud af stedet, ved at kig på arealet under grafen, og den kan vi jo dele op i en trekant og et ret gangel. Og vi kan skrive, at s af t er lig med en halv gange v af t minus v0. Det svarer jo til højden her. Og så gange t.
Men vi har også vores retgang her, så det skal vi lige have lagt til, plus V0 gange T. Hvis vi startede, eller vores udgangspunkt starter i S0 i stedet for 0, så skal vi lige plus, skal vi lige huske at have et plus V0 på her. Igen kunne vi komme frem til det her udtryk ved at integrere det her, for vi kan jo skrive, at S af T er lige med integralet af A gange T plus V0 dt. Og igen får vi en halv A T i anden plus V0 T, og så eventuelt en konstant, som vil svare til S0. Og i det her udtryk, der har vi altså den fulde stedfunktion. Hvis vi ikke starter i 0, men derimod S0, og vi, vores starthastighed er V0, så kommer stedfunktionen til at se sådan her ud. Hvis S0 er lige med 0, og vores udgangshastighed er 0, jamen så får vi faktisk det, vi kender for faldloven, fordi den siger jo, at H af T er lige med en halv gange G gange T i anden. Og der svarer jo tyngdeaccelerationen til vores acceleration, og ellers har vi jo det samme udtryk, hvor V0 er lige 0, og S0 er lige 0.